Ej, og så er de fandme ikke engang hårde. Og det bliver de til vinter. Så kan du ikke få dem op. Så bliver de hvide, og så bliver de... Nej, så har du sådan en meget flot græsplæne der, fyldt med sne, som er lidt gult og brunt og det hele. Så Jack, det var den ene halvdel af haven. Hvem tager den anden halvdel? Det kan du. Ja. Så kører man godt selv der. Ja. Får det sjovt at gøre det her? Ja. Han synes, du er dygtig. Ja. Det vil jeg kan. Der mangler en der. Hvor? Der under benet. Lige ved benet. Ja, lige ved Nej, ikke ved dit græsplænkanten. ben. Ved stolbenet. Der hvor du bare... Der, Den hvor lille du så- klump der, eller hvad? Der. Nå, den der. Okay. Og der. Ja, men dem tager jeg lige bagefter. De tager lige dem på fyserne også. Du må stoppe med at give ham noget at spise. Ja. Ja, det er slut for du af. Ærgerligt. Eller måske bare være hvis du komme herud. Kom og afhente gratis gødning. Ja, vi er det. Så den latterlige sådan der lige nu. Det er så ulækkert, det er. Ja, som behåret nu. Ja, nogle af dem er behåret, andre af dem de er sådan set halvflydende. Får det dårligt. Ja. Sådan lidt fedt. Nej, det kan jeg ikke.